jordskælv i 30 år. Dødstallet er foreløbig nået op på 150, mens 1500 er meldt kvæstet. Internationale forskere har fundet spor af sprængstoffer i ruinerne af World Trade Center. I en ny videnskabelig artikel får det forskerne til at konkludere, at det formentlig ikke var sammenstødende med de to kaprede fly, der i 2001 fik World Trade-tårnene til at kollapse. Så vender vi blikket imod 9/11, det store angreb i New York. Det var nemlig formentlig ikke sammenstødet med de to kaprede fly, der i 2001 fik de to tvillingetårne til at kollapse. Det konkluderer i hvert fald en netop offentliggjort videnskabelig artikel. Internationale forskere har gjort fund af sprængstoffet nanotalmit i ruinerne af de sammenstyrtede tårne, og sprængstoffet kan ikke stamme fra de to fly. Tværtimod tyder undersøgelserne på, at det formentlig i forvejen var anbragt i bygningerne, og der er altså tale om flere tons sprængstof. Niels Harrit, du har sammen med 8 andre forskere lavet den her artikel, hvor I konkluderer, at det formentlig var stoffet nanotamid, som forårsaget sammenstyrtningerne af de her bygninger. Hvad er nanotamid for en størrelse? At vi har fundet nanotamid i støvet fra sammenstyrtningen af World Trade Center. Vi siger ikke, at det kun, der kun blev brugt nanotamid. Men nanotamid, hvis jeg skal forklare, hvad det er, så den sidste del af ordet tamid, det er en gammel opfindelse faktisk fra 1893, som er en blanding af aluminium og pulveriseret rust, som hvis det reagerer med hinanden, udvikler en enorm varme. Der dannes i reaktionen jern, som er 2500 grader varmt. Og det kan man bruge til at svejse med. Det har man gjort, det er meget nyttigt. Men det kan også bruges til at smelte andet jern. Men nanotamid, i nanoteknologien, der bliver alting meget mindre. Så de her to pulver, som man lavede i 1893, er nu om dage nogle bitte små partikler, som er blandet umådeligt godt med hinanden. Og det betyder, at når de reagerer, så udvikles denne her enorme varme meget, meget hurtigere. Og samtidig kan man tilsætte andre stoffer, således at nanotamider både kan virke som noget, der giver en masse varme, men det kan også virke som et meget, meget effektivt sprængstof. Faktisk er der mere energi i nanotamider, end der er i almindelige sprængstoffer og dynamit. Og man kan også bruge det som raketsprængstof, så det kan bruges til det hele. Jeg var inde og google på nanotamid, og der er faktisk ikke skrevet så forfærdeligt meget om det. Er det et bredt anerkendt videnskabeligt stof, som man opererer med, eller er det så nyt, at det er næsten ukendt for mange andre fagfolk? Mm. Altså, det er en samlet betegnelse for en masse materialer, energetiske materialer, der har energi. Og hvis der ikke er så mange, der kender det, så skyldes det måske, at civile forskere, som jeg, ikke beskæftiger sig normalt med sprængstoffer til hverdag. Og med hensyn til mine kolleger inden for det militære forskningsapparat, så må du hellere spørge dem, fordi jeg ved jo ikke, hvor meget de er på forkant med nanoteknologi. Men altså, I har fundet det her stof i World Trade Center, og hvorfor mener I, at det har fået bygningerne til at kollapse? Ja, det er jo sprængstof, og hvorfor skulle det ellers være der? Men det er varmeudviklingen, I mener, der simpelthen har smeltet stålkonstruktionerne, som jo ellers skulle kunne holde bygningerne oppe, at det er i virkeligheden det, der har fået bygningerne til at kollapse som korthus? Ja, hvis jeg skal svare på det helt præcist, så ved vi det ikke endnu. Fordi det materiale, vi har fundet, har mulighed for både at fungere som sprængstof, som altså direkte slår tingene over, og det har mulighed for at smelte stålet. Sandsynligvis er der brugt begge slags. Altså det er min egen opfattelse af det, at der er en lang periode inden tårnene styrter sammen, hvor det for eksempel vælter med smeltet metal ud af det sydlige tårn flere minutter inden. Og det er et tegn på, at der er en proces inden selve sammenstyrtning, hvor man har svækket hele strukturen. Og så kommer der mere konventionelle, regulære sprængstoffer ind til de der selve sammenstyrtningssekvensen skal være enormt godt synkroniseret. Altså, det er jo en hel række sprængninger, som man ser, kan se hele vejen ned, når tårnene styrter sammen. Hvor store mængder taler man om? Hvor meget skal der til? Det er meget, fordi der var 3 skyskrabere. Skal vi lige få det ind? Der var 3 skyskrabere, men der var 2 flyvemaskiner. Og vi har jo selvfølgelig en nogenlunde fornemmelse af, hvor meget støv, der er blevet dannet. Og det kan man se på alle mulige billeder. Der er enorme støvmængder, som der kom. Alt blev pulveriseret, undtagen af selve jernskelettet.
Og vi ved nogenlunde, hvor meget rester vi har fundet af ureageret tamit. Det er the loaded gun, det her. Det er ikke det, der er blevet brugt. Det er det, der af en eller anden grund ikke har reageret. Og så vi snakker om tons, vi snakker om over 10 tons, måske 100 tons. 10 tons, 100 tons ja. I tre bygninger? Ja. Og vi taler altså ikke om materiale, som normalt indgår i bygninger af skyskraber? Nej. Det er super avanceret materiale, det her. Men hvordan placerer man sådan noget i skyskraber på alle etagerne? Altså hvordan man får det ind? Ja. På paller? Ja, det vil jeg da. Altså, hvis jeg skulle transportere de meter, ville jeg da køre det ind på paller. Hvordan, en lastbil, og så kørte ind på paller. Hvorfor har man ikke opdaget det noget før? Eller før? Hvem skulle opdage det? Portnoy for eksempel, altså at man kører rundt med 10-100 tons nanotamit, som man placerer på etagerne i store sække, eller jeg ved ikke, hvad man gør. Altså, det undrer mig bare, at man ikke har opdaget det. Jamen, det spørgsmål skal du jo som journalist stille til det firma, som stod for kontrollen, for sikkerhedskontrollen i World Trade Center. Men I hvert fald ikke i tvivl om, at materialet har været der? Ja, det er sådan en videnskab. Du kan ikke rigtig snyde det, at vi har fundet det. Og det er ureageret tamit. Hvilken modtagelse har jeres artikel fået rundt omkring i verden? Altså nu, det er jo helt ny viden for mig også. Ja, ja. Nu udkom den altså i fredags, så det kan vi ikke rigtig sige endnu. Men selve, der er ikke så stor nyhedsværdi i det her, som du måske tror, fordi at de tre skyskrabere blev revet ned, det er der 100.000 vis af mennesker over hele verden, der ved. Fordi det har været krystalklart længe af mange andre grunde, end jeg kommer med her. Det her, det er kun det sidste søm i kisten. Altså, fordi som sagt, det er ikke the smoking gun, det her, det er the loaded gun. Og antallet af mennesker, som indser, at World Trade Center blev revet ned. De vokser med tusindvis om dagen. Det er ikke noget, du bare sådan kan stoppe. Så der er nok, det skal nok komme. Hvordan kan det være, at man ikke har opdaget, at der har været nanotamit i bygningerne tidligere? Altså, vi har jo snart 10-års jubilæum på hvad hedder det, terrorangrebet, og det kan jo egentlig undre, at man ikke har fundet det tidligere. Altså i støvet, mener du? Ja. Det blev op, fordi det er lidt tilfældigt, at der også er en, der kiggede på støvet i et mikroskop, og det er sådan nogle små røde chips, altså de største er en millimeter og ned efter, så det, de allerstørste kan du se med det blotte øje, men langt de fleste af dem skal du altså have et mikroskop frem for at finde. Og så det var lidt et tilfælde, det er lidt over 2 år siden, at der var en, der opdagede det. Og den videnskabelige artikel, som du refererer til her, og som udkom i fredags, den har været halvandet år undervejs. Det er en meget omfattende artikel, det er meget grundigt arbejde, og det laver man ikke fra den ene dag til den anden. Men du har arbejdet i flere år, fordi det her har undret dig? Ja, over 2 år faktisk. Det var da jeg så bygning 7, som er den tredje skyskraber, styrte sammen. Da jeg så den første gang, fordi den styrtede ned 7 timer efter tårnene, og der var jo altså kun 2 flyvemaskiner. Så når man ser sådan en bygning på 47 etager, 186 meter høj, styrte sammen på 6,5 sekunder, og man er naturvidenskabsmand, så tænker man, what? Og så skal man lige se det igen, og så skulle jeg se det igen, og så trykker jeg på knappen 10 gange, og munden røg længere og længere ned, fordi for det første havde jeg aldrig hørt om den bygning før, for det andet var der ikke nogen synlig grund til, at den skulle styre sammen på den måde. Den styrer fuldstændig sammen, så der zup, ser den sådan på 6,5 sekunder. Og siden den dag har jeg ikke haft fri. Altså, lige siden 9/11, der har der jo været spekulationer fremme og konspirationsteorier. Og hvad vil du sige til de seere, som nu sidder og hører om jeres undersøgelse for første gang, og hører om jeres videnskabelige arbejde og siger, ja, vi har hørt det før, måske i anden indpakning. Folk har god fantasi, der er masser af konspirationsteorier. Hvad vil du sige til dem for at overbevise dem om, at det her det er altså noget andet? For mig er der kun én konspirationsteori, som er værd at snakke om her. Og det er den med de 19 flykapere. Og der synes jeg, at de mennesker, som der så sidder og kigger på det her, skal spørge sig selv, om hvilke beviser har vi egentlig set på den
konspirationsteori, den officielle konspirationsteori. Har vi set nogle beviser? Hvis der er nogen, der har set dem, så vil jeg gerne høre om dem. Der er ikke nogen, der er anklaget. Der er ikke nogen, der er efterlyst. Så det eneste konsekvens af det her, mener jeg, må være et krav om at få en ordentlig politimæssig efterforskning af angrebet, terrorangrebet 9/11, fordi det er ikke sket. Den venter vi på, og vi håber, at vores resultater vil indgå som tekniske beviser, når den dag kommer. Niels Heidt, spændende. Tak, fordi du kom.